Ja. Faktisk, er du tosset? Er du nervøs? Nej, jeg er sgu ikke nervøs, jeg drikker altid. Du blev skilt for 1,5 år siden? Jeps. Og siden er det gået ned ad bakke. Hvordan har du det? Jeg vil rigtig gerne se drengene igen. Jeg savner dem helt vildt. Kom ikke over og sig hej. Ja, det er mærkeligt. Kom så, dreng. Hvornår siger hej til mor? Hvad tror du, din kæreste vil sige, hvis du kom hjem med min hoved en dag? Jeg har ikke så ansigt. Og så kan man tage en hel kilo her. Vi kunne bytte for en dag. Er du gammel? Søde Kati, du kan ikke sidde her og kigge på noget. Det er det ikke noget til at stykke, Christian. Det er mit liv. Og jeg har kun drengene. Jeg har kun dem. Kør nu hjem, siger jeg. Kør nu bare hjem. Sådan et disco-hjerte. Den lampe, den lyser. Altså, det er jo drenge. Ja. Jeg har snart med far, hvis det er det, jeg tænker på. Det er jo løgn. Hvad siger du? Du skal holde i kæft! Du kan kun tænke på dig selv for helvede! Lad være med det der! Du er sådan en forputtet lille nasserøv, der går som en ile ind på mig og tager alle mine ting. Du er simpelthen en lille forputtet toplyster. Du har ikke noget! Selvom jeg ikke kan sige det, jeg er faktisk en rigtig god mor.